til Gentofte. Lige pludselig er der en svejser, der er fri foran mål. Så er der en svejser, der glider. Albert er fri. Albert er fri. Albert scorer. Albert Trim er hurtigst. Slipper fri. Og springer Gentofte Ravens for. Pels. Skud ud fra. De scorer. Jens bedst vinkel. CVC har udlignet. Christian Solman ned bag det schweiziske mål. Søren Brinklev på at få fat i bolden. Aalborg over for at hjælpe. Søren Brinklev på bolden. På tværs til Mick Jensen. Skud bliver der sagt. Ind mod målet. Og der er scoret. Gentofte Ravens har faktisk der foran 2-1. Ja. Og så er det David, der bygger op bag mål. God aflem på tværs. God plads, der løber på. Skud af Christian Solman. Christian Solman scorer. Dejlige skud. Mick Jensen bag målet. God mulighed for at sætte afleveringen, der kan sætte far på Christian Hansen. Ind med målet, Christian. Ind med målet, Christian. Han scorer. Det er en fornøjelse at kigge. Og 3-1'er. Dejserne scorer. Mål for danske mål. Bolden ude i siden. Dejserne stadig på bolden. Ind mod det danske mål, så der er mulighed for hurtigt. Kontra med Jensen til Oliver. Oliver ude. Oliver scorer. Sådan. Det er det, han kan. Smulig tid til at gå på uret. Schweizer ned i hjørnet. Dårlig aflevering. Christian Hansen kan presse ham. Tilbage igen. Schweizer på bolden. På tværs. Skud. Og de scorer. CVC scorer på deres powerplay. 6 minutter tilbage af kampen. Oliver sætter er det Thomas Lindholm faktisk? Rundt om målet, der er mulighed. Volden er målet, der er scoret. Thomas Lindholm. Ud på afstand. Forbi. Ned ud af den danske zone. De har stadig ikke taget deres målmand ud. Man forstår dem ikke. Ud på afstand, og de scorer. CVC med 21.